Hey man! Ja. Ja, hvad tid var det, vi skulle ud og bowle med Torben? Det var sgu da klokken 14, som du sagde til mig for 10 minutter siden. Nå ja, hvad er klokken nu? Klokken er 2, det kan du jo se lige om. Shhh! Jeg tjekker det da bare på min smarte telefon, man! Wow. Tag det roligt, mand. Jeg har panserglas på. Nå ja, for helvede. Det var sgu da heldigt, hva'? Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag, så har vi netop modtaget en pakke fra beskytter.dk. Den ser sådan her ud, og jeg synes, vi skal prøve at pakke den op. Så lad os komme over og få gjort det. Den her hjemmeside, som jeg har fået det tilsendt af, det er faktisk et ret awesome hjemmeside. Det koster kun 80 kroner at købe det her glas her, og så bliver det leveret dagen efter. Så det er rigtig, rigtig fedt. Så vi kan se, så er det en forholdsvis lille indpakning. Den er ikke særlig besværlig at åbne op. Det er egentlig bare lige at åbne den op sådan her. Inde i pakken ligger der tre forskellige ting. Der ligger selvfølgelig panserglasset, som er pakket ind i noget beskyttelses... noget rundt om. Og så har vi nogle servietter. Der er en vådserviet, og så er der også en normal serviet. Så ja, der skal man selvfølgelig tage dem i den rækkefølge, som der står. Der står 1 og 2, så det har vi selvfølgelig tænkt os at gøre. Og så ligger der også sådan nogle her knapper her, som man kan tage på sin iPhone til sin home-knap. Jeg ved ikke, om man kan zoome ind på den. Men i hvert fald det til ens home-knap, og dem kan man sætte på. Jeg har dog en iPhone 5S med det der fingerscanning, så det er ikke noget, som jeg har tænkt mig, fordi at, så kan jeg jo ikke bruge det her fingerscanning. Men det er i hvert fald en mulighed, hvis man har en iPhone 4 eller noget andet, så kan man i hvert fald bruge dem her. Men nu synes jeg, at vi skal prøve at tage det på min telefon, så vi skifter lige hurtigt kamera og vinkel, fordi jeg lige nu så filmer jeg med min telefon. Så vi skal prøve at filme med et andet kamera. Jeg har min iPhone her, som vi skal prøve at sætte den på. Jeg plejer altid at tage min cover af, fordi at, det er nok en meget god idé. Så det ligger vi lige hurtigt herovre, og så har vi min iPhone her, som vi skal prøve at sætte det på. Allerførst så tager man de her klude her, og man tager selvfølgelig etteren først, som er den våde, altså vådservietten. Og den, man kan lige så godt lige rive den fra hinanden sådan her. Og så kan man simpelthen åbne dem heroppe i toppen. Så det gør vi lige hurtigt. Og så skulle kluden meget gerne være herinde. Okay, så man gør den først lige hurtigt, eller man tørrer den først lige hurtigt med den her vådserviet her. Det er det, man starter med, eftersom der står 1 på den. Så nu bliver vi nødt til at tage den næste, det er nummer 2. Som I kan se her, det er den tørre, som skal gøre, at den her den rent faktisk lige bliver tør igen, den her skærm her. Så det skal vi lige hurtigt sætte på. Eller ikke sætte på, men vi skal lige bruge den på den her skærm her. Sådan her. Det ser jo rigtig fint ud. Så er den skærm gjort ren, så nu skal vi prøve at sætte det her cover på her. Så vi gør simpelthen det, at vi åbner op for den sådan her. Og så kan I se, at glasset der her. Men der er sådan nogle her små plastik nogen udenpå. Så dem tager vi lige hurtigt af. Det var den ene, så skal vi have den anden side. Hvis der er en. Okay, jeg kan ikke finde nogen, så det må vel betyde, at der ikke er nogen. Men det er også ydersiden, så selvfølgelig er der ikke noget der. Men nu sætter vi simpelthen den her på her, og den bliver bare lagt ned på, som I kan se her. Den bare lagt ned på. Der er ikke rigtig det store, man skal gøre eller tænke på. Sådan der. Og så kan I se, at så ligger den så fint, som I kan se her. Det sidste. Bum! Så er den sat på. Så er der kommet panserglas på min telefon, og det ser rigtig, rigtig godt ud. Så lad os hoppe over til det andet kamera endnu en gang. Så ja, nu er vi ready til at tage vores telefon med vilje. Jeg mener ved et uheld selvfølgelig. Og helt uden vilje, selvom det vil være lidt lige meget, fordi lige meget hvad der sker, så går den jo ikke stille. venter du selvfølgelig taber den over en klippe. Ej, den skal nok klare sig. Men ja, alt i alt, så kan det her panserglas i hvert fald super meget anbefales. I hvert fald, hvis I er en af de typer, der går rundt og taber jeres telefon ret tit ligesom mig. Men i hvert fald, tak fordi at I kiggede med. Jeg håber, at I har nyt videoen. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne give den et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og hvis I vil støtte mig ekstra meget, så gå lige ind på det link nede i beskrivelsen, hvor der står beskytter.dk. Og så kan I lige tjekke deres hjemmeside ud. De laver i hvert fald noget super nice panserglas. Så gå ind og tjek dem ud. Det er kvalitet. Og så håber jeg bare, at vi ses i en anden video. Adios.